Hej, mit navn er Mette Harbo. Vi har nu lukket døren til anden kvartal i 2022, og jeg vil derfor gerne give jer et hurtigt indblik i udviklingen i puljerne i Lokalpuljeinvest. I oversigten ved siden af mig, der ser vi afkastene for anden kvartal. Og her kan vi se, at alle puljerne fortsatte den negative tendens fra første kvartal og sluttede også anden kvartal med kursfald. Kigger vi nærmere på mixpuljerne, altså de puljer, hvor der både investeres i aktier og obligationer, så ser vi, at deres kursfald har været ind imod 5%-9%. Værst er det gået ud over puljerne med højst risiko. Men ganske usædvanligt, så har lavrisikopuljerne også vist mærkbare fald. Helt ekstraordinært, så har vi i år oplevet, at globale obligationer er faldet næsten lige så meget som globale aktier. Og det er den primære årsag til de meget ensartede afkast på tværs af risikoniveauer i år. Det vil sige, at selv fonde med lavere risiko, som mixpulje minimum og mixpulje lav, har præsteret betydelige fald. Vender vi blikket mod aktiemarkederne, så har 2022 indtil videre været en hård omgang for mange investorer. Pulje globale aktier, der er aktiemotoren i mixpuljerne, den har desværre også været hårdt ramt. Selvom negativ afkast aldrig kan være positivt, så kan vi dog trøste os ved, at globale aktier har klaret sig bedre end sammenligningsgrundlaget med et merafkast på ca. 3%. Og det er særligt aktiemotorens eksponering mod de billige value-aktier, der har været en styrke i år. Hvis vi skal kigge lidt nærmere på årsagerne til kursfaldene på de finansielle markeder, så skyldes det primært tre faktorer. For det første, så er den ulykkelige konflikt i Ukraine skabt uro og nervøsitet. For det andet, har Kina delvis været lukket ned i anden kvartal som følge af covid-19, og det har været med til at forstærke flaskehalse i forsyningskæderne. Og sidst men ikke mindst, er centralbankerne på ganske kort tid gået fra at understøtte økonomierne med pengepolitiske hjælpepakker til at hugge bremsen i og iværksætte massive opstramninger med historiske renteforhøjelser. Samlet set vil de her begivenheder påvirke den økonomiske vækst negativt, og det er det, de finansielle markeder har reageret på. I den kommende periode vil vi formentlig se en række svækkede økonomiske nøgletal, som holder liv i frygten om negativ vækst. Derfor vil udsvingene i markedet i sommermånederne sandsynligvis forblive højere, end vi normalt ser. Vi skal forberede os på, at de store bevægelser i markederne de vil fortsætte, så længe der er usikkerhed omkring, hvor højt centralbankerne vil hæve styringsrenterne for at tæmme inflationen. Vores anbefaling er, at man bevarer roen og holder fast i sin overordnede investeringsstrategi. Og hvis du er i tvivl om, det er den rigtige strategi, så tag fat i din rådgiver. Vi kan betrygge dig med, at vores investeringseksperter de vil holde nøje øje med markedsudviklingen. Tak fordi du så med, og god sommer.